Velkommen til Biler TV, hvor jeg i den her video tester den her Kia EV3's langtursegenskaber. Jeg tester, hvor energieffektiv den er ved landevejshastighed, men altså også ved den hurtigste strækning motorvej, vi har i Danmark, når man kører den højst tilladte hastighed. Det kan jeg nemlig omregne direkte til bilens reelle rækkevidde, og det gør jeg altså her i januar måned i 2025 i Danmark. Udover det så tester jeg også om EV3'eren her, den overholder Kias løfte om opladningshastighed. Sidst i den her video, der får du også de 5 bedste, men altså også de 5 værste ting, jeg kan fortælle dig om en Kia EV3. Videoen her er bragt til dig i samarbejde med Energi. Energi er det energiselskab, jeg selv bruger, både til strøm til huset, men altså også til at lade min egen elbil med. Det gør jeg, fordi jeg godt kan lide den ordentlige måde, tingene foregår på, og så er priserne rimelige. Videoen her er også bragt til dig i samarbejde med Det Grønne E. Når du finder et værksted med Det Grønne E på facaden, så finder du et værksted, som har specialiseret sig i at servicere og reparere el- og hybridbiler. Så er videoen bragt til dig i samarbejde med MidtVest IT. MidtVest IT er fra Herning og har specialiseret sig i telefoni og IT-sikkerhed til virksomheder. Og via deres website, der kan du gratis og uforpligtende teste, om jeres IT- eller telefoniløsning er den rigtige. Sidst men ikke mindst, så er videoen her bragt til dig i samarbejde med Keratech, der er eksperter, når det drejer sig om dæk og fælge og dermed komplet hjul til elbiler. Husk, der ligger relevante links i videobeskrivelsen, og du allerbedst støtter mig ved at benytte mine samarbejdspartnere. Det kommer næppe som nogen overraskelse, at elbiler, ligesom biler med forbrændingsmotor, godt kan have en lille bit smule svært ved at opnå de forbrugstal, som producenten ellers reklamerer med. Det er det første, jeg tester i den her video, som du har klikket dig ind på, og tak for det i øvrigt. Det her, det er en Kia EV3 Upgrader. Det betyder blandt andet, at den har en masse lækkert udstyr, men det betyder også, at hernede i bunden, der ligger det største traktionsbatteri i en Kia EV3. Et traktionsbatteri med nettokapacitet på 78 kWh. Det er med til at give den her bil en WLTP-opgivet rækkevidde på 591 km. Men det er selvfølgelig efter den her WLTP-cyklus, så det tal det kan vi ikke rigtig bruge til noget. Hvor langt kører den i virkeligheden? Det har jeg tænkt mig at finde ud af. Både på en landevejstur, men altså også på en motorvejstur. Og lad os starte med landevejsturen. Jeg tager den her 140 km lange tur rundt om Ringkøbing Fjord. Og det er en tur, som jeg oftest ender med at køre med lige omkring 70 km i timen i gennemsnit. Jeg har allerede kørt turen. Jeg ved godt, hvad det ender med, men nu kan du være med til at finde ud af det. Prøv at se godt med her. Så det, jeg har tænkt mig at gøre nu, det er lige at springe ind i navigationsanlægget et øjeblik, og så starter vi med at navigere mod Søndervig. Skulle gerne komme der. Bum. Ja. Den siger, at jeg rammer Søndervig med 80% state of charge. Jeg har 94% state of charge. Står lige der. Ja, jeg er da næsten glemt. Jeg skal også lige have startet stopuret. Så er jeg så småt ved at være ved Søndervig. Jeg plejer gerne at bruge LaLandia derovre. Jeg ved ikke, om man kan se det på billedet. Og det jeg vil sige, det er, at det begyndte at blæse rigtig voldsomt op. Det var faktisk rigtig fint vejr tidligere på dagen med ganske lidt vind og så videre. Men nu er det altså blæst lidt op. Nu er jeg i centrum af Søndervig. Nu kører vi sydover den smukke vestkystvej tilbage mod Varde. Den siger, at jeg rammer Varde med 63% state of charge. Så er jeg tilbage i Varde efter 2 timer. Bilen siger, at jeg er tilbagelagt 136,9 km. Jeg kan lige prøve at tage et billede af det her. Januar måned kan godt være en lille bit smule problematisk, når man snakker forbrugstest af elbiler, men hey, det bliver januar en gang imellem, og det er det altså også her i 2025. Jeg endte jo med, ifølge bordcomputeren, at have et forbrug, der hed 181 watt-timer per kilometer. Og hvis jeg bare tager det forbrug direkte og dividerer op, så vil det give mig en rækkevidde på 431 km. Men hvis jeg kigger på de forbrugte procentpoint, jeg startede med 94% på batteriet, da jeg startede her, og da jeg kom tilbage, havde jeg 64. Så de 30%, hvis jeg dividerer det op i de her 140 km, jeg kørte i, så ville det være omkring 460 km ish. Så tallet ligger et eller andet sted derimellem.
Så mit bud, det vil være lige omkring 450 km. Det er det, du kan forvente på en landevejstur. Og det er jo unægteligt stadigvæk et stykke vej for de her 591 km. Jeg har jo faktisk oplevet enkelte biler, der om sommeren i hvert fald har kunnet køre længere end den WLTP-opgivet rækkevidde. Men det kommer nok om nogle måneder. Og når jeg nu alligevel har tallene for turen rundt om Ringkøbing Fjord, så er det jo, at jeg en gang imellem i samarbejde med min sponsor Energi laver en udregning af, hvad jeg med det forbrug ville kunne køre en tur på 100 km for med den aftale, jeg selv har til at lade min elbil. Jeg havde jo et forbrug på 181 watt-timer per kilometer, altså 18,1 kWh per 100 km. Dertil så lægger jeg altid et ladetab, for når man lader, så er det jo, at den her opladning den bliver overvåget af bilens elektronik. Der er noget varme, der forlader batteriet, der er måske noget termostyring, der kører. Og derfor så lægger jeg altid 12% oven i det tal. Det betyder, at jeg skal trække 20,27 kWh ud gennem min lader for at have strøm nok til at køre de her 100 km. Her forleden nat, så havde jeg en gennemsnitlig pris på et par timer hen over den her nat mellem den 13. og 14. januar, der hed 1,61 kr per kilowatt-time. Så er det jo så, at jeg får en refusion på 89,5 øre per kilowatt-time, jeg lader. Og derfor så er jeg i stand til at lade til 100 km kørsel på en tur, ligesom turen rundt om Ringkøbing Fjord, for 14 kroner og 49 øre. Det var forbruget på landevej. Mere interessant er det måske at kigge på, hvor meget bilen forbruger af traktionsbatteriet, når man kører motorvej. Vi skal til min Odense Challenge, og det er ikke bare en almindelig motorvejstur. Det har jeg faktisk lavet en hel video om, som du kan se via linket her. Min Odense Challenge, den bliver kørt på den strækning motorvej i Danmark, hvor du lovligt kan holde den højeste gennemsnitshastighed. Når jeg kører min Odense Challenge, og trafikken den er let, så kan jeg holde en gennemsnitshastighed på 120 km i timen. Og det er altså inklusiv, at der er lidt strækning med 110 km i timen. Jeg skal af motorvejen, jeg skal vende, jeg skal holde for rødt et par steder, og så skal jeg tilbage på motorvejen. Det er det, jeg skal til at prøve nu. Og hvis du bliver hængende på den her video, så får du også mulighed for at se, om bilen her den lader lige så godt som Kia lover, altså lynlader fra 10 til 80%. Jeg befinder mig ved Esbjerg Lufthavn. Jeg er ikke ved ladeanlægget i dag, fordi at, det kan jeg faktisk lige vise her, jeg har 90% state of charge. Grunden til, at jeg har det, det er, at jeg har ladet op hjemmefra. Til gengæld så har jeg gjort det godt. Jeg har ladet fra 1% state of charge hele vejen op til 100 hen over natten. Så er jeg også sikker på, at jeg har en bil, som er kalibreret ordentligt i batteripakken. Jeg har kørt forkonditionering af batteriet på vej her til Esbjerg, netop for både at selvfølgelig få min state of charge lidt ned, så jeg kommer lidt tættere på de 80%, jeg normalt laver min Odense Challenge med, men altså også for at have varme både i kabine og batteripakke, så jeg får et pænt forbrug nogenlunde fra starten. Det jeg har tænkt mig at gøre nu, det er altså at køre her fra Esbjerg Lufthavn til afkørsel 50 drejebænken ved Odense og retur igen. Hvis der bliver behov for det, tror jeg nu ikke, der gør i dag. Men hvis der bliver behov for det, så klatlader jeg lidt på vejen, og så slutter jeg altså også den her Odense Challenge med en ladetest, altså fra 10 til 80%, for at se, om bilen overholder de her 31 minutter, som Kia lover, at bilen den kan lade den øvelse på. Det jeg først har tænkt mig at gøre, det er lige at smutte ind i navigationsanlægget her, og navigere mod drejebænken. Den var der. Som nævnt, så har jeg 90% state of charge lige nu. Bilen påstår, at jeg kommer frem med 50% state of charge. Det vil altså sige, at jeg får et forbrug på 40% point, hvilket virker meget plausibelt. Vejret i dag, det er lige omkring frysepunktet, men det er også næsten vindstille. Det er derfor, det faktisk også er ret tåget, så jeg håber, jeg kan køre den højst tilladte hastighed på nogenlunde forsvarlig vis. Så er jeg drejet af ved afkørsel 50 drejebænken. Shit, solen den er skarp. Vejret er noget bedre her lidt længere østpå, end det var ude ved Esbjerg, hvor jeg startede i dag. Hvilket jo var fint. Det har været fint før at køre i. Hvis jeg lige springer ind her, så kan du måske se det på skærmen der. Det ved jeg faktisk ikke, om man kan. Men jeg har 52% state of charge tilbage. Hvilket faktisk er rigtig pænt. Jeg holder lige for rødt her. Så kan man se tiden. Kan man se den? Ja, der kan man se den. Så er jeg vendt. Jeg tog lige et foto af min bordcomputer, så 25,3, altså 253
watt-timer per kilometer på fugtig vej, men det jeg vil kalde i tørvejr og temperaturer lige omkring frysepunktet. Så er det bare tilbage på motorvejen. Med retning mod vest fortalte bilens navigationsanlæg, at jeg vil nå Esbjerg Lufthavn med 10% state of charge. Timer, 9,5 minut ish. Bilens Navi fortalte jo, at jeg vil ramme tilbage her ved Esbjerg Lufthavn med 10%. Jeg ramte med 9%, og mit forbrug det er 253 watt-timer per kilometer. Og jeg er faktisk imponeret over, hvor godt det her infotainment-system har ramt. Jeg er knap så imponeret over bilens assistenssystemer, særligt når solen den stod lavt, og jeg kørte mod øst. Så lige pludselig så kunne den ikke rigtig overskue, hvad der skete, og i stedet for så at sige, nu har du styringen, Jimmy, jamen så begyndte den at rive lidt i rattet og sådan noget. Der var måske plads til noget forbedring. Men jeg skal have lavet en ladetest, og det gør jeg lige herover. Inden jeg laver ladetesten her, så skal jeg lige fortælle, at jeg ikke har prækonditioneret batteriet, simpelthen for at spare på energien og også kende bilens forbrug på en tur som det her. Det gør selvfølgelig, at jeg måske ikke har helt optimal temperatur i batteriet til den her ladetest, men modsat så er min erfaring, at sådan nogle ture her, de genererer okay varme, og derfor så vil jeg få et ret retvisende billede alligevel. En anden ting er også, at jeg har fundet ud af, at den her prækonditionering, den stopper altså ved 12% state of charge. Så nu prøver vi stikket i, og så ser vi, hvordan bilen her, den lader. Men inden det, så slukker jeg lige klimaanlægget, så det i hvert fald ikke fucker med min ladetest. Lige under 31 minutter og 40 sekunder fra 10 til 80%. Kia de lover jo 31 minutter rent, men det er også værd at bemærke, at jeg startede den her opladning ved 9%, og bilen havde faktisk ikke opnået optimal ladestyrke, da jeg startede stopuret ved 10%. Der var den altså stadigvæk i gang med at stige, altså det man kalder at rampe op, og derfor så er jeg ret sikker på, at bilen den kan nå ret tæt på de 31 minutter rent, som Kia lover. Noget andet, jeg også gerne lige vil nævne, det er, at ladeklappen den jo sidder her på højre forskærm. Det kan faktisk være en okay placering. Personligt så er jeg størst fan af venstre bagskærm, ligesom de sidder på Tesla. Men den her placering gør faktisk også, at du er i stand til at bruge Tesla-laderne uden at optage plads for to. Og det er jo faktisk meget fint. Når jeg tæller Odense Challenge, så var jeg jo 2 timer, 9 minutter og 30 sekunder om at køre turen. Altså de her 258 km. Det giver mig en ret respektabel gennemsnitshastighed på 119,5 km i timen, hvilket jeg synes er rigtig flot, særligt til i lyset af, at der var en del trafik lige omkring trekantsområdet, og så var føret jo faktisk også ikke specielt godt at køre i. Ifølge bilens bordcomputer, så endte jeg med at have et forbrug på 253 watt-timer per kilometer, eller som der står i bilen, 25,3 kWh per 100 km. Og hvis jeg bare regner det op i de 78 kWh nettokapacitet for batteriet, så vil det give mig en rækkevidde på 308 km på sådan en Odense Challenge under de forhold. Men bordcomputeren er, ligesom turen rundt om Ringkøbing Fjord, lidt pessimistisk. Hvis jeg kigger på de her 81% point, jeg brugte, jeg startede jo med 90% state of charge, endte med 9% state of charge, så vil det faktisk give mig en lidt længere rækkevidde på omkring 318 km. Så en 312, 313, 14 km, det er i det leje, at den her bil den vil kunne klare under de her januarforhold og med den gennemsnitshastighed, som jeg har kørt. Og det bringer mig så videre til de 5 bedste og de 5 værste ting, jeg kan fortælle dig om en Kia EV3. Lad os starte med det gode. Fabriksgarantien på den her bil, den fejler ikke en skid. 7 år eller 150.000 km, hvad der måtte komme først. En anden super positiv ting, jeg kan fortælle dig om en Kia EV3, det er pladsforholdene i kabinen i forhold til bilens størrelse. En tredje ting, jeg gerne vil rose, det er bilens komfortniveau. Den fjerde ting, jeg gerne vil rose ved bilen her, det er det kvalitetsindtryk, den efterlader hos dig. 5. punkt på positivlisten, det er, at det her det er bare en velfungerende hverdagsbil. Men så er der altså også 5 punkter, hvor Kia godt kunne forbedre en EV3'er, eller sagt på en lidt mere farverig måde,
Nu kommer jeg til de 5 værste ting, jeg kan fortælle dig om en Kia EV3. Punkt nummer 1, det er, at du ikke har mulighed for at få matrixlygter i en Kia EV3. De sidste 4 negative punkter, dem kan jeg fortælle dig om siden her fra førersædet. Punkt 2 er nemlig assistentsystemerne. For på trods af, at der er pulssensor i rattet, og den virkelig fungerer godt, så er assistentsystemerne bare mindre raffineret end hos de bedste konkurrenter. Punkt 3 drejer sig om køreoplevelsen. Det her, det er en flad fornemmelse. Den er, for at sige det mildt, røvkedelig at køre i. Punkt 4 drejer sig om bilens forbrug. Jeg synes faktisk, at det er sådan lige lidt til den høje side. Og det sidste negative, jeg har at sige om bilen, det er bilens software. Det er egentlig ikke, fordi den er ringe. Det er bare skærmen. Den er sådan lidt sløv og ikke så responsiv. Men det er jo næsten også en lidt negativ måde at slutte en video med årets bil i Danmark 2025 på, altså med de 5 værste ting, jeg kan sige om den. Og derfor så har jeg også besluttet mig for helt ekstraordinært i den her video at fremhæve 5 små, store ting, som jeg har glædet mig over. Jeg har faktisk haft bilen til min rådighed i 14 dage, og jeg synes egentlig er fede små features. Første ting, det er, at navigationsanlægget faktisk estimerer state of charge sindssygt godt. Det så man både i min Odense Challenge, men man så det også i turen rundt om Ringkøbing Fjord. Den rammer bare spot on, og det er en super fed ting. En anden lille feature, jeg synes er rigtig fed, det er, at bilen har sådan en indbygget bremserensfunktion. Det har du også set i nogle andre elbiler, men det er super fedt, at Kia også lige har tænkt det ind, så dine bremser ligesom bliver holdt rene. Tredje lille fede feature, det er, at bilen her, den kan fjernbetjenes til at kunne parkeres. Det kan man også se i andre biler, men jeg synes faktisk, det er en fed feature i en bil i den her prisklasse. Om det egentlig kan bruges til noget i praksis, det ved jeg ikke. Den fjerde ting, jeg gerne vil fremhæve, det er den her feature, hvor du med en lille widget på skærmen kan få frem, hvordan din energi bliver brugt i bilen. Det er jo ikke noget, man som sådan kan bruge til ret meget andet, end man lærer sin bil bedre at kende, men selv min kone synes, at det er en sjov feature. Femte og sidste feature, jeg er begejstret for ved bilen her, det er den her lille ting med, at den recirkulerer luften i kabinen, når du bruger sprinkleren, så du ikke får lugten eller duften ind. Jeg ved godt, det er også set i andre biler, men jeg kan godt lide den. Hvis du kan lide flere videoer om elbiler, så tjek den video, der ligger lige her. Herovre, hvor jeg står med piu-piu pistolfinger, der kan du trykke, hvis du gerne vil være gratis abonnent af min kanal. Husk at tjekke alle de relevante links, der ligger i videobeskrivelsen, og at du allerbedst støtter mig ved at benytte mine samarbejdspartnere. Du kan også tjekke min shop, du kan støtte mig med 29 kroner. Og husk så også at passe godt på dig selv og hinanden på YouTube, og tal pænt i kommentarsporet.